med masser af historisk input og kulturel input i hovedstaden Hanoi, så er vi nu kommet herud til, damer og herrer, Halongbugten. Fantastisk smukt. Og vi er på sådan en dejlig lille halvandedags krydstogt, hvor vi overnatter herude på en fantastisk dejlig båd. Og naturen her, ja, den er bare så smuk. Håber at se jer herude.